Hej, og i dag vil vi sige noget. Vi vil sige, i dag så har vi et mål. Hvis da vi rammer over 50 likes, så skifter vi over til Roblox og laver sjove videoer derpå. Sammen med Fortnite. Sammen med Fortnite. Så nogle gange sådan Roblox, nogle gange Fortnite. Sådan vil vi have det. Ja. Og vi kommer til at poste en video hver dag, måske hver dag. Der er ikke mig. Okay. Men vi vil også sige, hvis da vi rammer 20 abonnenter, så begynder vi også at spille sådan noget som Rocket League, Backrooms og alt muligt. Alt det der er spil. Jeg dør. Men jeg fik kill. Jeg fik en kill, inden jeg døde. Ja. Men så har vi også her til at sige, at I kan også skrive ned i kommentaren, hvis der vi får nogle likes, hvad det er, vi skal spille også. Ja, det kunne være en god idé. Men kom og hjælp mig. Jeg er lige på min Repo-kart. Jamen, Spider-Man, han dræbte mig. Men shotgun. Okay, men vi er også her til at sige, at hvis vi rammer 100 likes og 40 abonnenter, så alle kommentarer spiller vi at spille. Og så kan I skrive noget i kommentaren, hvad vi skal spille inde på Roblox eller sådan. Ja, og andre spiller også noget. Ja. Og for at vise det, at det er rigtigt, så kan jeg også vise det faktisk. Jeg har et Backrooms-spil, mig og ham, vi skal spille, når vi rammer det der mål der. Ja. Yep.